Så der er en nabo. Helt ny model i Danmark. I hele Europa. Kæmpe stor. Jeg er 1,71. Den her er omkring 71. Så højt igen. Rigtig flot design. Der var lige en, der kom til at trykke på knappen ud på bilnøglen, som er rigtig smart. Køleskab. Automatgear. Sæderne, dem kan man hernede justere frem og tilbage, op og ned. Og så den 7-sædes SUV med LED. Og lys deromme på bagsæderne og i helt bagerste række. Så der er soltag her, man kan tage fra, og så kan man køre det frem og tilbage her og løfte taget af.